I maj måned, der er der jo sund måned for vores kæledyr. Der vil vi gerne slå et slag for, at I får børstet tænderne på jeres kæledyr. Vi kan se, at det gør en forskel for dem, at de får børstet tænderne ind i munden, så vi undgår de her paradontoser og betændte tænder indimellem. Så i aften, der vil jeg rigtig gerne vise jer, hvordan vi gør det her hjemme ved os. Fie, hun får børstet tænder hver aften. Det er egentlig ikke, fordi hun synes, det er fantastisk sjovt, men hun ved, at der er noget godt forbundet med det her, fordi hun får sin bedste godbid her om aftenen, når hun har fået børstet sine tænder. Så jeg vil lige pakke hendes godbid, og så vil jeg vise jer, hvordan jeg børster tænderne på hende. Og så skal jeg nok lige fortælle lidt undervejs. Så først så skal vi have pakket godbiden, så Fie ved, hvad det her det drejer sig om. Ikke også? Så den følger hun lige med i. Den ligger herovre. For Fie, der har hun nogle rigtig gode godbidder her. Og dem får vi lige pakket ind i sådan et viskestykke. Og så skal hun finde dem her bagefter. Det synes hun er en rigtig fornøjelig ting at snuse rundt efter. Så det vikler vi rigtig godt sammen. Hun er efterhånden ved at være ret god til det, så der skal lidt udfordringer til i det her. Godt. Så den lader vi ligge her, indtil vi har fundet tandbørsten. Jeg bruger sådan en rigtig fin tandbørste. Vi har dem oppe på klinikken. Det er rigtig vigtigt, at de er bløde. En meget blød tandbørste med mange fine hår. Man kan eventuelt bruge en babytandbørste, men dem her er gode, fordi de er lidt brede, og så er det rigtig bløde med mange fine hår. Man kan godt bruge tandpasta på sin tandbørste til dem. Det skal være hundetandpasta eller kattetandpasta, hvis man skal bruge det. Men det vigtigste er egentlig, at man kommer ind og får børstet tænderne. Så vi bruger bare vand her hos os. Godt. Så Fie, hvis du sætter dig ned her. Skal du se. Godt. Så sig det. Det var fint. Når man skal børste tænderne på sin hund, så er det ikke noget med at åbne munden på vid gab, fordi det gider de ikke rigtigt. Men det er bare med at løfte læberne her og kigge ind på tænderne. Så sætter man tandbørsten ind på, jeg starter her ved hjørnetænderne. Kører man bare lige så stille frem og tilbage helt op ved tandkødet, fordi det er ofte deroppe, det sætter sig. Kører man ned til de næste tænder. Det vigtigste det er kindtænderne på ydersiden. Tandbørsten skal helt herind bagved, hvor man ikke rigtig kan se. Men man skal bare lade den køre rundt derinde, helt skubbe den ind så langt man kan. Køre godt rundt derinde. Godt. Så tager vi lige den anden side herovre. Der kører vi den også sådan der rundt. Og så helt ind bagved. Så jeg holder bare let her. Jeg behøver ikke at holde så meget. Men bare lad den køre frem og tilbage. Det er derinde, det er vigtigst. Det er rigtig svært at komme ind på indersiden af kindtænderne. Men det kan godt lade sig gøre. Nu tager vi lige dem her foran. Men det er ikke der, det er vigtigst. I skal starte med det her, hvis det er svært for jer. Se, og så kan man godt lige skubbe den her ind. Derind. Og den anden side, Fie. Og så skal hun lidt på den. Sådan, det var det. Så ved hun godt, hvad der skal ske. Se her, hva'? Det var godt. Tag du den.